Yay! Vi har fået lov til at lave en YouTube-video på deres kanal. Altså, vores video, det er vilde. Jeg hedder Miki Sommer. Miki, mellemrum, Sommer. Og han hedder Ruben Grøn. Og vi har en fælles kanal, som hedder Ruben og Miki. Ruben og Miki, ja. Gå ud og tjek nu, der kommer en video. Og jeg har 2.000 afspilninger på min kanal. Og 23 likes på en video. Så. Ja, jeg har 10.000 afspilninger. Ja. Nej. Ja. Nå, okay. Men vi skal lave video. Jeg ved ikke, hvad det skal handle om, men det kan også handle om fisse og pik og tidsmand og ja, fordi det hader de. Men så lægger vi den bare op, inden de har set den. Sådan, så det er smart. Hallo. Du må godt skrive, hvem der lækrest af os to. Nej. Det er synd for dig, jeg vinder, mand. Vinder han? Hallo, han vinder Ja, ikke. hallo. Jeg vinder, hallo. Vi skal lige vise nogle gode sex, det der. Hej. Dag. Dag, mand. Dag. Ikke til noget Jo, vi tager noget pigernes slik, det må jeg ikke sige. Så. Fuck, hvor er det lækkert. Sådan her. Nu har vi slået en brud. Fuck, laver du, mand? Så får med til mig. Nå, så er det bare mig. Du skal ikke spille smart. Fucking lort. Jeg er jo til at sparke med hovedet. Fucking lort. Hallo! Er det den der døde mand, han kan nive? Ja, jeg er så med. Han skal ikke spille smart, ikke lov for. Fucking Er du død nu? Ja, han er død. Nå, vi ses. Hej.